Hej og velkommen til. For dem, der ikke kender mig, hedder jeg Egon Greg Scott Charbot. Jeg er halv dansker og halv englænder. Jeg er uddannet diplomingeniør og har en fortid i militæret. Både fra den britiske hær og det danske forsvar, samt hjemmeværnet. Det vil sige, at jeg har gjort militær tjeneste som befalingsmand for 2 dronninger. Jeg har været selvstændig erhvervsdrivende som en freelancer, hvor jeg har beskæftiget mig med outplacement-forløb og coaching, teambuilding-kurser, en-til-en business mentoring, produkt- og serviceudvikling for andre firmaer, samt projektledelse. Siden 1999 har jeg personligt hjulpet over 3.000 outplacement-kandidater med deres fremskridt inden for karriererådgivning og iværksætteri for andre outplacement-virksomheder. Nu vil jeg gøre det for mig selv, at skabe endnu mere succes. Hvor jeg hjælper dem, der er 50 år plus, med et eksklusivt en-til-en coaching service inden for iværksætteri, som er The DK Links, Connecting the Dots in Business,